Ja, vi vil blandt andet udregne en mikrobølgeovns nyttevirkning, hvor at, ja, vi har nogle informationer om ja, vandet, hvor vi har dens masse, hvor den starter på at være på 83 gram, og slutter så med at have fordampet 1 gram, så den slutter på 82 gram. Og så har vi dens temperatur fra start og temperatur slut. Og vi kan så ud fra de to udregne delta-T, altså dens temperaturændring, som er den her minus den her, som giver 35,8 grader. Så der har vi lige vores delta-T. Ja. Og så har vi så tiden, som var på 30 sekunder. Ja, for at udregne nyttevirkningen har man altså overordnet den her formel E energi optaget divideret med E brugt, som også svarer til MC delta T divideret med gange tid. Altså vi har M, som er massen, vi har C, som er den specifikke varmekapacitet, og vi har delta T, som er vores temperaturændring, P, som står for power, på dansk effekt, så har vi vores tid. Skruer vi lidt ned. Så har vi allerede her puttet det i nogle formler. Vi har det her, det er vores vi skal bare lige det her ud en gang. Vi har vores MC delta T her, som bliver 83 gram, gange med 4,18 joule per grad Celsius, gange med delta T, som var 35,8. Ja, og det giver så E optaget vand er lige 12.420,452 joule. For at finde ud af E brugt, altså energi brugt, så har vi P, 1100 watt bruger mikrobølgeovnen, og vi har vores tid, som er 30 sekunder. Og så putter vi det bare ind i vores formel. 1100 gange 30 svarer til 33.000, og så bliver det til joule i sekundet. Så putter vi det her tal, det her tal, altså her, som giver 0,37, og så vi så ganget det med 100 for at få det procent, det bliver til 37,637%, som er dens nyttevirkning. Ja, den metode, som vi har brugt til at regne nyttevirkningen ud for mikrobølgeovnen, som Valdemar lige så fint forklaret før, den har vi også brugt til at regne nyttevirkningen for både døbekoger og kogeplade ud. Som I kan se, så har vi fået døbekogerens nyttevirkning til at være på 52,7%, og kogepladens til at være på 2,937%, hvilket er rimelig lavt. Jeg tror, at vi siger, at døbekogeren den er det mest effektive ud der overhovedet er, fordi den selvfølgelig har den største nyttevirkning, og det gør, at den kan varme vandet hurtigst op. Det er klart det dårligste bud, eller det vi allermindst vil anbefale, det vil helt sikkert være kogepladen, fordi at den har så lav en nyttevirkning. Og det skyldes altså, at vi prøver at illustrere det her. Hvis man har en kogeplade med en gryde på, så går rigtig meget af den her varme, først så skal kogepladen varmes op, som den også bruger energi på. Efter det, så skal den bruge rigtig meget energi på at varme selve gryden op, og altså ikke bare vandet, men selve gryden. Og rigtig meget af den varme, som kommer fra kogepladen, den siver også derud og varmer luften op rundt omkring. Det vil sige, at rigtig meget af den energi, der rent faktisk kommer, den bliver ikke rigtig udnyttet ordentligt. Hvorimod en døbekoger, som tror grund til, at den har en rigtig høj effektivitet, det kan være fordi, at hvis man har en gryde her,
og man har dyppekogeren, som man stikker direkte ned i vandet. Og derfor så er rigtig meget af den energi, der kommer ind igennem nyttekogeren, den kommer direkte ned i vandet. Det skal så også siges, at grunden til, at den har inde på 52%, det er altså også fordi, at den varmer luften rundt omkring. Så det vil være klart den billigste og bedste måde, og hurtigste måde, billigste og hurtigste måde at bruge dyppekogeren, selvom det måske ikke er det mest